Billedet her er malet med en teknik, hvor oliefarven er påført i små, nærmest blokagtige strøg. Flere steder nærmest duppet på med en kort pensel. Og det giver det hele sådan et lidt flimrende udtryk, især hvis man går tæt på. Samtidig giver den her teknik et særligt spil i overfladen, fordi penselsporene er temmelig tydelige i overfladestrukturen. Og det bliver forstærket af, at farven ikke er lige mættet overalt, fordi billedet ikke er faniseret og aldrig har været det. Så der er forskelligheder og variationer i glansen. Farven er påført dækkende, men den er ikke særlig tyk eller består af flere lag. Og flere steder i overfladen kan man se små hvide pletter eller striber mellem penselstrøgene, og det er den hvide grundering, der ligger nedenunder os og kan ses igennem. Man kan også se, at prins Eugène fuldstændig behersker sin maleteknik. Han forstår virkelig oliemaleriets metode. Og der er ikke nogen tørringsrevner i billedet eller andre aldersbetingede forandringer i farven. Det lidt flimrende udtryk i maleriet minder om det, vi kan se i et impressionistisk billede, som er nogle år ældre, nemlig Theodor Philipsens maleri af en sen efterårsdag i Dyrehaven.